Frederik Søgaard og Rasmus Kjær, stort tillykke med jeres guldmedalje. Den første af slagten til jer to sammen. Hvordan er det at kunne kalde sig Danmarksmester, Rasmus Kjær? Det er skønt. Det kunne ikke være bedre. Det var selvfølgelig det, vi havde håbet på fra start af. Vi var måske godt bevidste om, at chancen blev i hvert fald ikke mindre, at Kim ikke var der. Men som vi også sagde i går, så forventede vi en svær kamp, og det fik vi. Jeg synes, vi spiller rigtig godt i første. Jeg føler egentlig, vi har fint fat i dem til 11 i anden, men de synes, jeg har nogle netkanter og nogle marginaler, og man kan synes, det er pisse heldigt og irriterende på banen, men de er også bare gode. Altså, det er sådan noget, gode spillere gør. Og så kom vi lidt skidt ud efter det ophold der, og så er jeg egentlig bare glad for, at vi får holdt fast, for jeg synes egentlig, vi er bagud i hele tredje sæt, så glad og lettet, det er fedt. Hvordan er det så at kunne kalde sig mester 100% i DM-finaler? Det var din første DM-finale, ikke? Og så lige kunne tage en medalje, det er vel heller ikke helt dårligt? Jamen, jeg ved ikke, om jeg officielt skal melde ud, at det var min sidste så alarm. Nej, det er dejligt. Jeg er glad. Og Frederik, du stod jo i finalen sidste år mod desværre der set og slået sig. Hvordan er det nu så at kunne tage det øverste trin på skamlen? Ah, det er skønt. Det var min tredje finale faktisk. Jeg har en tidligere også, så tredje gang var lykkens gang den her gang. Og jeg kunne også godt mærke, at den betød noget. Det var fedt at stå øverst. Det var det, så jeg er glad og egentlig stolt over vores præstation. Ja, fordi det er jo en fed kamp, altså som badminton-fan, virkelig, virkelig fed kamp, men der sker jo så også bare det uheldige, at Mikkel Mikkelsen bliver ramt af sin egen catcher på hagen i en diff-situation med Anders Skåb. Der er pause i kampen i 9 minutter. Hvad når I at gå rundt og gruble over i den periode der? Jamen, jeg synes, for det første, når man ser det, opfatter i hvert fald slet ikke, hvad der sker derinde, så vi ser jo bare blod og Mikkel, der holder sig til ansigtet. Så heldigvis kun hagen, for når ud af, at ja, han er blevet slået, men det er ikke sådan, der er noget galt. Så får man lige styr på den situation, og så er der et langt ophold, hvor det nytter ikke noget, man prøver at være totalt i mindset i 9 minutter, hvor der ikke sker noget, så tror jeg, man brænder ud. Så man skal give en lille smule slip, men ikke for meget, og så skal man jo gerne få helt fat i det igen. Og jeg synes egentlig, vi prøver, men også kredit til dem. Jeg synes også, de kommer godt ud fra den pause der, så det er sådan lidt en blanding af, vi måske ikke helt er der. Jeg synes faktisk, de løser det rigtig godt, så ja, det var sådan, det blev. Og Frederik, bare lige her til sidst, det med at kunne kalde sig Danmarksmester, jeg forestiller mig, det er vel også derfor, man spiller badminton, altså det her med at kunne tage de her mesterskaber og kunne komme ind på de her pokaler, som de store danske legender jo også har været på. Så hvad betyder det for dig at få dit navn graveret på de her medaljer og pokaler? Jamen, det betyder meget. Altså, det er med en speciel ting, og ikke mindst at have håneretten over ens kollegaer og... Ja, der er mange store legender, der har stået på de her pokaler her, og vi håber selvfølgelig også på at blive en af dem, og forhåbentlig også tage mange flere DM-titler.